Du er sikkert rigtigt, at det går godt. Jeg blev nødt til at tage hævn. Det hele startede, da jeg var meget lille. Carlo! Lille Carlo, under sengen! Er det for et mærke? Det skal du ikke bekymre dig. Jeg har set det før. Hvem er hun med? Hvem er du? Hvem tror du? Hvem fanden er du? Den mand, der slog dine forældre ind, og jeg er kommet for at gøre arbejdet færdigt. Er du sikker på, at der er flere skud i? This is the party song. I am a party maker. This is the party song. I am a booty shaker. This is the party song. I am a party maker. This is the party song. I am a booty shaker. This is the party song. I am a party maker. This is the party song. I am a booty shaker. This is the party song. I am a party maker. This is the party song. I am a booty shaker. This is the party song. I am a party maker. This is the party song.